Denne instruktionsvideo giver dig et hurtigt overblik over anskaffelse og brug af produkter fra Mobilscan. Det eneste det kræver er en mobiltelefon og en OBD-adapter for Mobilscan. Du skal starte med at hente applikationen til din mobiltelefon gennem Android-markedet. Dette kan gøres enten ved at søge efter Mobilscan på Android-markedet eller besøge Mobilscans hjemmeside mobilscan.dk, hvor du vil finde en 2D-stregkode, som guider dig videre til Mobilscans applikation på Android-markedet. Ved køb af adapter har du to valgmuligheder. Køb af adapter kan enten ske online via PayPal på mobilscan.dk eller hos vores forhandler, som du kan læse mere om på vores hjemmeside. Sæt adapteren i bilen, helst med motoren kørende eller blot med tændingen tændt. Tag mobilen frem og start applikationen. Du skal lige være opmærksom på, at hvis det er første gang, og dette gælder kun første gang du bruger produktet, så er det en god idé at have internetadgang på telefonen, når du parer den med adapteren. Derudover skal du være opmærksom på, at hvis Bluetooth ikke allerede kører i baggrunden, så vil applikationen spørge, om du vil tænde for den, før du fortsætter. Når Bluetooth er tændt, så gå ind under indstillinger. Herfra skal du vælge punktet Mobilscan adapter og bede den om at søge efter Mobilscan. Vælg herefter adapteren. Du vil nu blive bedt om at indtaste koden 0000 for at fortsætte. Mobilscan sammenligner målingerne med referenceværdier og kan derfor anvendes til at identificere defekte og udtjente komponenter. Mobilscan giver dig adgang til alle oplysninger, som understøttes af den såkaldte OBD-standard, hvilket vil sige, at du nu kan læse over 9.500 fejlkoder, adskillige sensorværdier, grafer og meget mere direkte fra bilens motorstyringscomputer, og det hele er på læseligt dansk. Når du ønsker at dokumentere den aktuelle tilstand af bilen, kan du sende en snapshot-rapport. Mobilscan samler informationer om den aktuelle tilstand af bilen og giver dig mulighed for at sende dette som et HTML-dokument til en modtager efter eget valg gennem e-mail og Bluetooth, eller giver dig chancen for at gennemse fejlkoderne på et senere tidspunkt. God fornøjelse.